lidt tidligt på årstiden, eller tidligt med høresvinter, men jeg kunne ikke nære mig, da jeg var oppe forleden dag. Har du altid godt lide at lave havearbejde? Ja. Min mor havde en fantastisk have. Så jeg er sådan ligesom født og opvokset med det. Jeg hedder Bodil Jurskov. Jeg er 77 år gammel. Jeg har haft et godt liv indtil for et par år siden. Da jeg var 20 år, der kom jeg til København og kom på seminariet. Og mens jeg gik der, så mødte jeg en ung mand, der hed Eigil Jurskov. Og han kom fra Midtjylland, også fra en bondegård. Og vi slog pjalterne sammen, og vi giftede os, da jeg var 22. Vi fik to børn. To piger. Og det var en ganske normal opvækst på Amager for de to piger. De er i dag omkring 50 år gamle, så de er jo så heller ikke helt unge mere. Nu har jeg også et barnebarn. Det var hårdt at miste ham. I en alder af 75, og så skulle sælge huset. Ja, jeg skulle ikke, men jeg ville det, fordi han var der. Og han var der alligevel ikke. Og jeg kunne ikke klare det hele selv. Det forfaldt om ørerne på mig, og er der noget, jeg er, så er det ordens menneske. Så jeg kan ikke holde ud at se sådan noget. Så jeg ret hurtigt efter min mands død, så blev huset solgt, og jeg købte mig så en aldes lejlighed. Der køber jeg lidt til noget specielt. Det er nogle ting, jeg står og mangler, og som jeg altid køber i Netto. Altså, det er jo meget anderledes at handle alene, det vil jeg sige. For det første, så tog jeg jo altid hensyn til, også hvad han kunne lide. Og det var bestemt ikke altid det samme som mig. Nu tager jeg jo hensyn til, at jeg kan have tingene med mig. Var der før bare et stort bagagerum, så var det jo ligegyldigt, hvor meget det fyldte i vognen. Og så en anden ting. Det var altid ham, der stod og betalte ved kassen. Nu gør jeg det selv. Det er jeg jo nødt til. Om eftermiddagen, den er meget lang. Og jeg keder mig. Det bliver fjernsynet, der underholder mig. Mine kryds og tværser, bøger, tiden skal jo gå med noget. Jeg føler mig meget ensom. Efter 53 år, og han er to, så at det er en helt ny verden, der opstår, når man bliver alene. Rent psykisk har det givet større angst og uro. Jeg er lige pludselig blevet gammel, og det var jeg altså ikke, da vi var to. Det var noget, der overgik andre. Jeg følte mig ikke gammel, og der var ikke noget der. Jeg havde ingen angst, og jeg havde ingen uro. Det kendte jeg slet ikke. Aldrig kendte det. Men det er kommet. Så det er en del af det.